Men man kan så vælge sit billede ved at trykke på Choose File, og så hernede under der er sådan vælg Layout, så man kan bestemme sig til, hvordan det skal ligge på bloggen. Hvis man trykker på den, der hedder ingen, så ligger der bare midt i det hele, og der ikke er plads til tekst ved siden af billedet i hvert fald. Og så den her til venstre, så kan man se, at der viser det, hvordan billedet vil ligge ud til venstre, og så kommer teksten til højre, og så fortsætter den nedenunder og sådan noget. Og centrere, jeg ved faktisk ikke, hvor meget forskel der er på centrere og så ingen, fordi det er nogenlunde samme funktion. Teksten kommer ned under billedet, der er ikke noget på nogle af siderne i år. Det kan måske godt være, hvis man har et meget lille billede, så den faktisk vil skrive på begge sider. Det har jeg ikke rigtig prøvet. Det kan jeg jo selvfølgelig være. Og så den sidste her til højre, så ligger billedet til højre, og så kommer teksten til venstre. Og så kan man vælge billedstørrelse, det vil sige, hvor stort billedet er, det man ser på bloggen. Det har ikke noget at gøre med, hvor stort billedet er i virkeligheden, men det har noget at gøre med, hvor stor preview er det. Altså, hvad hedder det? Ja, jeg ved ikke, hvad fanden det hedder på dansk nu. Men der kan man så vælge mellem de forskellige. Og generelt så vælger man stor, fordi man vil godt vise sine billeder jo. Og det er ikke alle, der klikker på billedet for at se det i stor størrelse. Det gør, altså når man klikker på billedet, så åbner det jo i stor størrelse i et nyt vindue. Men det, ja. Nu vælger jeg mellem her, og så trykker jeg på venstre stillet. Og så vil jeg godt have i billedet, så trykker jeg på Choose File, så åbner den en macOS file-dialog, arkivdialog, som ser sådan her ud. Og den kan jeg lige tilpasse den lidt her. Og nu virker mit lidt mere forstyrrende her, fordi jeg har en masse ting og sager herude, så det lukker jeg lige, så det ser lidt mere overskueligt ud. Og det vi ser i øjeblikket, det er mit skrivebord, hvor jeg har en masse billeder. Så hvis jeg lige klikker på den her, så kan jeg få efter det sidste. Det sidste vælger for eksempel, det er min chef Henrik, der skulle bruge et pasbillede, eller visebillede, fordi de skulle til, hvad fanden det var, et eller andet sted. Ja, kan ikke huske det. Men så vælger man det billede, man vil have, ved at markere det, og så trykke på Choose hernede i. Så trækker jeg et billede ind i dialogen, så der står her Henrik viser billede. Og man kan, hvis man trykker endnu en gang herop, så kan man tilføje endnu et billede. Det kan jeg godt lige prøve at gøre. Sådan der. Så kommer der en ny en op, man skal trykke på Choose. Og så får man mulighed for at vælge den billede mere. Der. Så kan man se begge billeder her, ikke? Når man så har gjort det, så skal man så overføre billedet til internettet fra sin computer af. Og det gør man her på den her knap, der hedder overføre billede. Og det trykker jeg så lige på. Bum. Og så går den i gang med at uploade billedet til internettet. Og det kom de hurtigt her. Det er fordi, jeg har en hurtig forbindelse. Der kan man se Henrik der, som han ser ud. Og det andet billede, som jeg har lavet. Når man er så, at de er kommet ind, og man kan se billederne her, så trykker man på den knap, der hedder udført hernede. Og så smækker den det så ind i det blog, man er ved at skrive. Det ser jo sådan her ud på den her måde. Og så kan man lige klikke på eksempler herude for at se, hvordan det ser ud på bloggen. Og det ser sådan her ud. Det er jo noget rod, men nu er det også kun et eksempel. Ja. Går vi lige tilbage ved at trykke på skjul eksempel igen. Og samme funktion er faktisk med video, som ligger heroppe. Man kan trykke på den og tilføje en video. Og nu kan jeg jo også lige se, når jeg sidder og kigger på det her i vinduet, at billederne kommer der et billede her, så kommer der et billede her, og så kommer teksten derude. Men det er så ikke sådan, det ser ud. Fordi hvis jeg trykker på eksempel igen, som viser, hvordan det vil se ud på bloggen, så kan man se, at så forsvinder teksten nedunder og ligger her nedunder. Så man kan ikke rigtig regne med, hvordan det ser ud, når man sidder og skriver det herinde i skriv. Og for at forvirre lidt, så kan man se heroppe ved siden af en, der hedder redigere HTML. Det er fordi, de ting, der bliver vist herinde i vinduet, der bliver skjult en masse af de ting og sager, der foregår inde bagved. Så hvis jeg klikker på den her redigere HTML, så kommer de skjulte ting lige pludselig frem. Og det ser sådan her ud. Og det er jo noget forvirrende noget for de fleste. Men nu ved jeg for eksempel, at hele den her fløre af tekst heroppe,
Det er det ene billede. Og det kan jeg for eksempel fjerne ved at trykke eller vælte, og så lige trykke på slet. Så forsvandt det. Kan vi trække det andet op her. Så gå tilbage i skriv. Så kan man se, at så er det kun Henrik, der er tilbage. Og han ligger på bloggen, så kan vi se, hvordan det ser ud med eksempel. Og så er Henrik med billedet der, og så bum bum, ja. Tilbage igen, skjuler vi eksempel. En ting, som ikke rigtig er brugt på bloggen, det er det her etiketter. Og det er sådan noget, man kan have, give nogle, kodeord, eller kodeord, hvad hedder sådan noget. Hold kæft, jeg kan ikke finde ord. Jeg prøver lige at klikke på den, vise alle. Og jeg har lavet et, der hedder Brok og andet. Og så kan jeg se, at det der lejretur, det er simpelthen Clara, der lavede det engang. Det vil sige, hvis Clara eller Oscar skulle på lejretur igen, og der er nogle andre skulle på lejretur, så kunne de tagge indlægget med lejretur. Men det gør vi ikke rigtigt. Men når man har siddet og skrevet alt det her færdigt, ind i vinduet, så skal man gerne udgive det, og så klikker man på udgive indlæg. Og det gør man sådan, bum, og så gør den sådan der. Og så står der, at blogindlæg er blevet udgivet, og så kan man trykke på vis blog i et nyt vindue, eller bare vis blog. Der er også en vis blog heroppe. Jeg klikker lige på vis blog. Det kan vi bestemme det lige meget. Bum, og så åbner den bloggen. Og så kan vi se det her nye indlæg her med Henrik. Nu sletter jeg det igen lige om lidt her. Det skal jeg også lige vise, hvordan jeg gør. Fordi at han skal da ikke ligge der på vores blog. Han har ikke noget med vores også at gøre. Så ham sletter igen. Der kan se hernede under, der er sådan en blyant, som man redigerer indlægtegn. Og det dukker op, fordi at jeg er logget ind heroppe. Så hvis jeg klikker på den her nede, jeg kan også prøve lige at rulle længere ned, så vil se på det her indlæg, jeg har lavet hernede. Der er ikke noget, jeg kan ikke redigere andre end de indlæg, jeg selv har lavet. Så vi nu klikker lige på den der blyant, så åbner den det der op, jeg havde før. Så kan man redigere det. Man kan også gøre det, at man lige går ud i klikker på indlæg, eller man klikker på den der i redigere indlæg faktisk. Så viser den hele listen af de indlæg, der har skrevet igennem tiderne. Det var den redigere indlæg. Der kan man så også se etiketterne, det er det hedder. Brok og andet og lejretur, der hver har et indlæg associeret med det. Men det er en videobrugsvisning, den ligger her. Hvis jeg klikker på den her, så viser den selvfølgelig indlægget. Så er jeg ikke ved at skrive i det, eller hvad jeg vil gøre. Men jeg vil godt have slettet igen. Så jeg går simpelthen bare ud og trykker på slet. Så kommer den op og spørger, er du sikker på, at du slettede et indlæg? Og så er der ovenkøbet, at man lige kan se. Der er ovenkøbet et foto associeret med det, og jeg vil godt slette det hele, så jeg trykker bare på slet hernede. Og bum, væk er det. Og så når jeg går tilbage til vis bloggen her igen, så er det også forsvundet. Og det var min gennemgang af bloggen. Skal jeg se, om jeg kan sætte de der. Nu er det faktisk blevet til mere end en video, jeg har lavet. Fordi at det er lige blevet ringet op af Henrik. Han skulle have printet sit billede ud, som vi sad og så før her. Hos hans kæreste, eller kone, eller hvad fanden er for noget. Og det blev ved med at komme ud i større end passtørrelse, så det var det, der var problemet. Yes, men det var så min gennemgang af bloggen. Man kan så sige, at når man er herinde, så kan man så logge ud igen, hvis man gerne vil gøre det. Hvis man logger ud, så kommer man herind, og så kan man trykke på den her familiebloggen igen. Og så er han der stadigvæk af en eller anden årsag. Ja, det var jo lige lidt underligt. Jeg prøver lige at... Ja, okay, han var også væk. Den lå bare i det, der hedder cachen på Safari. Det er sådan et sted, der gemmer de ting, man har været inde på for nyligt, så det kommer hurtigere frem næste gang, man går ind på det. Men det er familiebloggen, så jeg håber, at det forklarer lidt, hvordan man gør. Hvis ikke, så ved jeg sgu ikke rigtig, hvad jeg mere ting og sager.